København for at fyre den af her på vores scene. Men inden de får lov til det, så lad os lige se, hvordan det gik i fredags. Jeg var så nervøs. Vi var bange for, at vores løft ville kikse, eller der var en, der skulle falde. Jeg har lige smidt mine krykker, så jeg er lidt bange for, hvis jeg kommer til at brække lidt på foden. Det er den der, hvor vi løber baglæns og laver en salto. Det er den, jeg er mest glad for. Vi kommer op mod en god en, og så skal vi se, hvem der er bedst. Round element. Fire fantastiske dansere fra Aarhus. Ladies and gentlemen, we proudly present Round Elements. Stilo. Simpelthen bare med igennem flere forskellige stilarter. Det må have været den røde tråd. Det var det nemlig.